Hej bedste ven. Hvorfor varer intimitet for nogle mennesker kun et par minutter, mens det for andre kan vare et kvarter eller endda 20 minutter? Dette spørgsmål har fascineret både forskere og elskere i årtier. For i virkeligheden handler det ikke kun om fysik. Det handler også om sindet, hjertet og den dybe forbindelse mellem to mennesker. Når vi dykker ned i dette emne, opdager vi, at der bag hver oplevelse gemmer sig en blanding af biologi, psykologi og følelser, som tilsammen skaber det unikke øjeblik, vi kalder for højpunktet. Forestil dig øjeblikket, hvor pulsen stiger, hvor åndedrættet bliver hurtigere, og hvor berøringerne føles som små elektriske stød gennem kroppen. For nogle kommer dette øjeblik hurtigt på bare et par minutter, mens andre kan udholde spændingen i lang tid, før klimakset endelig bryder løs. Hvad er hemmeligheden bag disse forskelle? Når vi taler om, hvorfor nogle mennesker kun kan holde i et par minutter, mens andre kan vare meget længere, må vi først forstå kroppens biologi. Hos mænd spiller hormonet testosteron en stor rolle. Et højt niveau kan give stærk lyst, men det kan også føre til hurtigere udløsning. Omvendt kan lavere niveauer betyde, at processen varer længere. Kvinder påvirkes også af hormoner, men deres oplevelse er ofte mere afhængig af følelsesmæssig stimulation og mental tilstedeværelse, end af det rent fysiske. Derudover har alder en markant effekt. Yngre mennesker oplever ofte en eksplosiv intensitet, der kan få klimakset til at komme hurtigt. Med alderen lærer mange dog at styre deres kroppe bedre, at trække vejret dybt, at holde spændingen tilbage og dermed forlænge nydelsen. Det er næsten som en dans mellem kontrol og overgivelse, hvor hvert sekund tæller. Men psykologien er lige så vigtig. En person, der føler sig nervøs, stresset eller under pres, kan opleve, at kroppen reagerer for hurtigt. Omvendt, når man føler sig tryg, elsket og fuldstændig til stede i øjeblikket, kan man holde spændingen kørende i længere tid. Det er derfor, intimitet ikke bare handler om teknik, men også om det mentale bånd mellem to mennesker. Og så er der følelserne, det usynlige krydderi. Når man mærker længsel, når kroppen skælver under en berøring, når øjnene mødes i et blik, der føles uendeligt, så opstår en bølge af intensitet, der kan føre til et klimaks så stærkt, at hele kroppen sidrer bagefter. For nogle varer denne bølge kun kort, men for andre føles den som en lang rejse, hvor hvert skridt er fyldt med nydelse. Når vi taler om forskellen mellem mænd og kvinder i intime øjeblikke, er det vigtigt at forstå, at de to køn ofte oplever nydelse på vidt forskellige måder. For mange mænd er klimakset en hurtig og intens frigørelse, som en bølge, der rammer pludseligt og kraftfuldt. Øjeblikket er eksplosivt, næsten som et lyn på nattehimlen. For kvinder derimod kan rejsen være længere, mere kompleks og mere lavdelt. Mange beskriver, at de har brug for længere tid til at varme op, at hele kroppen skal vækkes gennem berøring, kys og ømhed. Når det endelig sker, er klimakset ofte ikke kun fysisk. Det er følelsesmæssigt, som om hele sjælen vibrerer. Nogle kvinder oplever endda flere bølger i træk, hvor nydelsen bygger sig op, falder lidt ned og derefter stiger igen. Forestil dig en kvinde, der langsomt opbygger spænding. Hendes åndedræt bliver tungere, hendes krop reagerer på selv den mindste berøring, hendes hud føles følsom som aldrig før. Og i det øjeblik, hvor hendes partner holder blikket fast og hvisker ord, der rammer direkte ind i hjertet, der smelter alt sammen, krop, sind og følelser. Klimakset bliver som en indre eksplosion, men samtidig en følelse af forløsning og fred. Mænd kan lære meget af denne forskel. Det handler ikke kun om at nå målet hurtigt, men om at nyde rejsen sammen. At holde pauser, at skifte tempo, at lytte til partnerens åndedræt og bevægelser. Alt dette kan forvandle et kort øjeblik til en lang sanselig oplevelse. Kunsten at forlænge intimiteten handler ikke kun om teknik, men om nærvær. Mange tror, at det at holde længere er et fysisk trick, men i virkeligheden er det en kombination af krop, sind og kommunikation. Et af de mest effektive værktøjer er vejrtrækning. Når pulsen stiger, og kroppen begynder at reagere kraftigt, kan dybe, rolige vejrtrækninger hjælpe med at skabe balance. I stedet for at lade sig rive med af den eksplosive energi, kan man styre den, næsten som at ride på en bølge, hvor man selv bestemmer, hvornår den skal bryde. Tempoet er også afgørende. Mange par falder i fælden med at bevæge sig for hurtigt, som om målet ligger lige foran. Men når tempoet sænkes, når bevægelserne bliver mere rytmiske, mere bevidste, forvandles oplevelsen. Hvert sekund føles intens, hvert åndedrag bliver en del af spillet, og spændingen kan strækkes ud over tid.
Kommunikation er et andet hemmeligt våben. At spørge, at lytte, at mærke partnerens små signaler, en ændring i åndedrættet, et suk, en bevægelse, kan fortælle mere end 1000 ord. Når begge parter føler sig set og forstået, opstår der en dyb intimitet, hvor selve rejsen bliver vigtigere end destinationen. Og vigtigst af alt, nyd øjeblikket. I stedet for at jagte klimakset som et mål, kan man fokusere på den elektriske følelse i huden, den varme, der breder sig i kroppen, den nærhed, der bygges op sekund for sekund. Når man gør det, bliver højpunktet ikke bare et kort glimt, men en naturlig kulmination af en rejse, der i sig selv er fyldt med nydelse. Når vi samler trådene, ser vi, at forskellen mellem 1-2 minutter og 15-20 minutter ikke er et spørgsmål om styrke eller svaghed, men om forståelse. Det handler om at kende sin egen krop, at mærke partnerens behov og at skabe en atmosfære, hvor intimitet kan blomstre. Her er nogle enkle, men effektive råd. Træk vejret dybt og roligt. Lær at kontrollere dit åndedræt, så du kan styre intensiteten. Skift tempo. Hurtigt, langsomt, rytmisk. Variation gør oplevelsen længere og mere spændende. Tal sammen. Spørg, hvad partneren ønsker, og del selv, hvad du føler. Kommunikation skaber tryghed. Brug hele kroppen. Intimitet handler ikke kun om ét punkt, men om at udforske hele kroppen. Kys, berør, kærtegn. Fokuser på rejsen, ikke kun målet. Klimakset bliver stærkere, når man nyder hvert skridt undervejs. Til sidst er det vigtigt at huske, at nydelse ikke kan måles i minutter. For nogle er kort intensitet perfekt, for andre er den lange rejse det, der skaber magien. Det vigtigste er, at begge føler sig tilfredse, forbundet og set. Og her er en lille teaser. I vores næste video vil vi udforske, hvordan man kan tænde gnisten på ny i et forhold, der har varet i mange år. Hvordan man finder tilbage til den første passion og gør hver berøring frisk og levende igen. Bliv hængende, for det bliver både varmt og inspirerende. Vi ses i den næste video, hvor vi sammen vil opdage, hvordan man kan genantænde den indre flamme og vække kroppens naturlige lyst til liv og kærlighed.